Velkommen til Get to Know. Jeg er Lykke, og det er AJ. Ja, vildt der fuld. Det skal ikke. Lidt salsa eller sådan noget. Ja, vi må begge to kunne stå og danse salsa sammen. Det er muligt. Jeg hedder Jonas Jensen Abiu, nok bedre kendt som AJ her i klubben. Og jeg er 19 år gammel. Jeg kommer fra Herlev. Og det var sådan set også der, jeg startede min fodboldkarriere i B1973 Herlev, hvor jeg blandt andet spillede sammen med Totti i nogle år. Og jeg er midterforsvar. Hvad med dig, Lykke? Ja, mit fulde navn det er Lukas Lykkegaard, også bedre kendt som Lykke. Og jeg er 19 år også, og jeg har bare været i Farum hele mit liv. Jeg er det, man kalder en ægte Farum-dreng, og har ikke spillet i andre klubber. Det må man sige. Og jeg er højre bak og midterforsvar på en god dag. Ja, bare en god dag. Kan vi sige det? Kan vi sige det? Ja. Jamen, jeg kommer jo både fra Chile og Danmark, men jeg tænker, at jeg tager Chile, da der er måske ikke så mange, der kender til det. Der er pingviner i Chile. Det er der ikke så mange, der ved. Det er fordi, det strækker sig over så mange forskellige klimazoner. Og så Andesbjergene, de er meget smukke. Der har jeg været op, da jeg var helt lille. Hvad fanden kunne jeg ellers læse mig til? En tredjedel af befolkningen, de bor i Santiago, hvilket er hovedstaden og den største by. Så ved I det. Jeg vil gerne fortælle lidt om Ghana. Ligesom Lykke, så er jeg også halv dansker og halv ghaneser. Og i Ghana så får man ligesom et navn efter hvilken dag man er født. Så for eksempel mit navn det er Kwamena. Fordi jeg er født en... ja, hvilken dag jeg er født? Det er ikke Klappen går ned. Nej, jeg ved det ikke engang. Enten lørdag eller søndag, jeg ved det ikke. Okay. En af dagene i hvert fald, ja. Så jeg hedder Kwamena. Ghana var det første land i Afrika til at blive selvstændigt. Ja, det fejrer de også. Det er jo også noget at se. Det gør vi. Det er meget spændende. Præcis. Ja, så selvfølgelig så Right to Dream Academy ligger i Ghana, som er en stor del af vores hverdag, men også en stor del af hele klubbens identitet. Som spiller, der er Lykke en meget energisk spiller. Man ser ham løbe op og ned ad højre bakken over hele 90 minutter, ikke? Men Lykke, han er en spiller, der tager meget ansvar på banen, også ude for banen. Og i den tid, hvor jeg har været i klubben, der har Lykke udviklet sig sygt meget som spiller. Synes jeg i hvert fald. Han døde med skade, da jeg kom. Længerevarende skade. Og siden da så har han bare vokset sygt meget som spiller. Og som person, der Lykke jo bare en, som altid kommer med godt humør, gode jokes, og en man altid kan snakke med om alt faktisk. Så ja, det sætter jeg pris på. Jamen, AJ han er jo en rigtig kaptajn, som man siger det. Naturlig kaptajn. Altså, det er sjældent, man ser en person, der har så godt styr på tingene, og det respekterer jeg virkelig meget. Både på og ude for banen. Og det sætter ligesom også et eksempel, også derfor, at det har været så nemt. Jeg synes også, du har nemt ved at tilpasse dig i miljøer. Både som person og som spiller. At du kommer ind, og du passer sgu bare perfekt ind i klubben. Det kan jeg også godt respektere. Og som person er du også griner fandme hele tiden. Og du har altid godt humør. Jeg ved ikke, hvorfor du er så glad, men det er sgu fandme fedt at være tæt på dig. Og du er også fandme nem at snakke med, og det kan man også se på den måde, du har det med de andre både. Nu du har også det der Ghana i dig, så du kan jo ligesom snakke med alle. Jeg har to, som der sådan ligesom hænger sammen. Jeg har, at over i den anden ende, øst af Farum, da jeg begyndte at spille fodbold, at jeg blev udtaget til førsteholdet, og jeg så fandt ud af, at det var så ikke så godt. Så tog jeg vest, og så havde jeg min første prøvetræning i det, der så blev Farum Boldklub, ikke? Ja. Og det er jo det første minde, jeg har. Jeg kan kun huske, at jeg har spillet fodbold i Nordjylland. Ja, det har jeg kun spillet fodbold i Nordjylland, så har jeg ikke så meget andet. Hvad er dit? Jeg tror, at det allerførste, jeg kan huske, jeg har også to, men det allerførste, da jeg spiller fodbold i haven med min storebror. Sådan det, og jeg tror ikke engang, jeg kan huske det. Jeg tror bare, det er, fordi jeg har set billeder af det, ikke? Men hvor jeg er sådan helt lille, og bolden er nærmest større end mig, ikke? Ja. Og ellers så min første træning. Jeg kan huske, at jeg starter, da jeg er 4 år, tror jeg. En indendørs træning. Er du 4 år? 4 år. Og jeg husker det selv som om, at jeg var Ronaldo. Det mener jeg føler det som om, at jeg driblede alle og sådan. Jeg ved ikke helt, om det er rigtigt, men det er sådan, jeg husker det i hvert fald. Var du så stor dengang? Ja, jeg har altid været stor. Altid været altid været lidt stor, ikke? Altså, jeg kan godt lide mad. Sådan generelt.
Men jeg må nok sige, at min livret, det er nok fufu, som er en kinesisk ret. Sådan, det er ikke så tit, jeg får den, men når min far laver den derhjemme, så det er nok min livret. Det er top. Ja, det er top. Ja, okay. Hvad med dig? Hvad er din livret? Altså, nogle dage kan jeg meget godt lide sushi, jeg ved det ikke. Men jeg bliver nødt til at holde det til, hvad jeg elsker. Jeg kan rigtig godt lide pasta, så alt, der har pasta, det er også, ikke? Altså pasta carbonara og alt det der. Det kan jeg godt lide. Det må nok være burger. Burger? Ja, jeg ved ikke. Det er lidt kedeligt. Det er nok sådan, det vil alle nok sige, men jeg kan sgu godt lide en god burger. Ikke sådan noget McDonald's eller noget. Nå, det ser du som cheat eller hvad? Ja, det er ikke godt. Det er sådan noget rigt. Det skal være sådan en god burger. Har du ikke noget mere guft, altså? Jeg ved det ikke. Det er ikke rigtigt. Nej, det er ikke dig. Det er ikke dig. Hvad med dit cheat meal? Jeg kan meget godt lide julemad. Når det endelig er. Den vil jeg gerne gå med på. Jeg får fandme spist igennem. Ja, enig. Kom med det. Enig. Juleaften, den er fandme hård, det mener jeg. Har du set, du ruller ind til træning med et par ekstra kilo på i sulet, men jeg kan sgu godt lide julemad. Jeg vil jo gerne sige, at Lil Baby, jeg kan rigtig godt lide at høre Lil Baby, fordi at det får mig et bestemt humør. Jeg synes, han laver rigtig mange gode sange og sådan der. Det er stabilt, når man skal enten spille fodbold eller træne. Og vi er jo i det her miljø så meget, så det er sådan der, det er meget godt. Men hvis jeg skal lidt ned i tempo, så kan jeg rigtig godt lide Drake. Ja. Fordi at der er simpelthen så mange bangers at tage fra, så det skal være Drake så. Ja. Altså, hvis jeg også skal sige det på samme måde. Hvis jeg skal op i gear, inden kamp, hører jeg altid Meek Mill. Det får mig at sige sådan noget dræberhumør. Du bliver ikke overtændt af det, eller hvad? Nej, jeg skal bare ud, og så skal jeg ud og vinde en kamp. Det gør jeg med mig. Men også hvis det skal være lidt mere stille og roligt, så ja, det må nok også være noget Drake eller sådan noget. Prison Break. Nej, jeg vidste du ville sige det. Ja, det er nok alles yndlingsserie. Men min yndlingsfilm, det er Jagten på Lykke med Will Smith. Jeg ved ikke. Jeg tror, det er den eneste film, jeg har grædt til nogensinde. Det rammer mig bare på en eller anden måde. Jeg kan meget godt lide de der Godfather-film. Ja? Jeg synes, det er sådan helt en vibe derfra. Jeg synes bare, de er fucking lange. De er langtrukne, men hvis du kan lide det, det er rigtigt. Og ellers kan jeg godt lide, hvis det er tv-serie, så kan jeg godt lide La Casa de Papel. Ja, det er enten for mig eller også Prison Break. El Professor. Der vil jeg sige, det slår Prison Break, når vi tænker på Mastermind, men det er fint. Vi har hver vores mening. Jeg er enig. Jeg er enig. Så giver du mig ret. Det kan man se. Nede i Holland på træningslejren, der fik jeg sådan... Der har jeg fundet ud af, at jeg er virkelig, virkelig glad for golf. Ja, det er fandme i orden. Så nu har jeg valgt mig at melde mig ind i Smørum Golfklub. Ja, det har jeg i hvert fald tænkt mig. Lige været nede og køre den på driveren og så videre, så det skulle være golf for mig. Især også fordi jeg var ringe, så jeg blev nødt til at indhente noget til næste træningslejr. Det var simpelthen pinligt. Ja, vi var ikke så gode. Nej, du ville... Ja. Jeg var nok endnu værre end dig. Jeg tror, efterhånden, ja. Men vi starter ud på samme niveau. Vi starter ud på samme niveau, ikke? Og så rykker du der lidt mere end mig. Enten basket eller amerikansk fodbold. Basket, fordi begge mine brødre, de har spillet basket før i tiden. Så jeg har altid været sygt meget sådan der, og set sygt mange basketkampe, ikke? Ja, okay. Men sådan her på det sidste, jeg ved ikke, der er bare et eller andet over amerikansk fodbold. Det er for sygt at se, synes jeg. Er det fordi, du ser dig selv som en af de der fysiske... Nej, overhovedet ikke, men jeg synes bare, at sådan... Det har bare et eller andet over sig. Det er også en vibe, det synes jeg. Men basketball, den kan jeg også godt komme med på. Ja. Det er fandme spændende sådan at se. Det synes jeg også, ja. Der er for det første godt lige nogle unge spillere, som der viser sig frem i en ung alder. Det synes jeg, det kan jeg godt respektere. Ja. Især når man snakker om nerver og så videre, at de kværter den bare. Nogen specifikt, du altså Foden er oplagt. Ja. Altså, han er så dygtig i en ung alder. Men hvis jeg tænker på ren arbejdsmoral og sådan noget, så ved jeg ikke, hvem jeg skulle tænke på andet end Ronaldo. Altså jeg føler, at han er den ultimative atlet, og så nogle gange skal man bare tænke på, hvad vil Ronaldo gøre? Ja. Og så kan man tage sin beslutning ud fra det. Det har han tendens til at gøre. Altså jeg har aldrig været faktisk en, sådan har haft sådan yndlingsspiller rigtig faktisk. Nej. Jeg har aldrig. Men altså man kan ikke... Selvfølgelig Ronaldo, han er jo også... Man kan jo ikke lukke øjnene for Ronaldo, altså han er indbegrebet af hårdt arbejde og altså ligesom hvad det kan blive til, ikke? Men jeg tror, at hvis jeg skulle sige en, så ville det nok være Thiago Silva. Mm. Altså jeg har aldrig set en mand være så rolig på bolden, og altså... Han har også bare lederegenskaberne og ligesom...
hvis der er én spiller, jeg gerne vil være som, så skulle det nok være Thiago Silva. Lige med lidt mere fart, men... Ja, selvfølgelig. Men ellers så ville det være det, ikke? De italienske midterforsvar eller hvad? Nej, dem er vi ikke fan af. Jo, de har også noget specielt. Altså, jeg har altid... LeBron James, han gør bare et eller andet. Ja. Altså, han er en kæmpe spiller, og det kan man bare ikke komme udenom. Nej. Han har været på toppen i NBA i hvor mange år nu? Altså, jeg ved ikke, er det ikke sådan 17 sæsoner eller sådan noget? Og uden for banen, der bruger han også sin platform til ligesom at ændre samfundet og ligesom, altså der hvor han kommer fra, ikke? Han prøver ligesom at gøre en forskel med den platform, han har, og det har jeg super meget respekt for. Enig. Jeg er stor også mellem de to. Ham og så også samme felt, Kobe Bryant, navdøde, rest in peace. Han kæmpe inspiration, altså. Især efter han døde desværre, så begyndte jeg virkelig at kigge ind i, hvad han havde gjort. Og jeg tror, at der er få mennesker, som der kommer til at have samme mentalitet som ham. Ja. Altså det er de der Ronaldo og Kobe Bryant, det er helt specielt. Ja. Og den måde, han var så benhård og kunne komme igennem alle situationer og havde den der mentale styrke, det synes jeg, det er også kæmpe inspiration. Ja. Og så bliver vi også nødt til at smide Jordan ind i puljen, føler jeg. Jeg føler, vi gør. Det er sådan den hellige træning. Ja. Der er også et eller andet jo. Altså, ja, det er jo sådan, at de to samler, ikke? Ja. Talentet og så mentaliteten. Ja, præcis. Så får du Jordan. Ej, det er måske lidt hårdt over for LeBron, men altså, sådan, han er sådan der the GOAT, ikke? Ja. Vil du ikke sige det? Jordan? Ja. Jo. Især efter at have set det Last Dance. Ja, det er sindssygt, jeg fik respekt for ham. Han tog bare alt personligt, og så fik jeg bare ud på banen og vise, hvad han kan. Ja. Jeg ved ikke, hvis man skal gå stort, så tænker jeg, det er at vinde et rigtig stort trofæ med enten at repræsentere Danmark. Det kunne være stort, eller en stor klub. At prøve eller enten at få noget i Nordsjælland. Ja. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Ja. Jeg prøver at nå langt her i Nordsjælland. Nu er du også farvendreng. Ja, præcis, så det vil betyde rigtig meget for mig selvfølgelig. Og også andre steder, men jeg vil sige, nå noget i Nordsjælland, det tror jeg, det er i hvert fald en drøm lige nu. Ja. Det må nok være at vinde et VM. Altså, det tager den helt store. Ja, men det tror jeg alle fodboldspillers drøm. Altså. Fra hvilket landshold? Danmark. Ja, okay. Jo, Danmark. Det udelukker du nu? Nej, jeg ved det ikke. Men som det står lige nu, så vil jeg vælge Danmark, hvis jeg kom dertil, og jeg skulle vælge. Så tror jeg vil vælge Danmark. Ja. Der har du også spillet lidt for, så der har jeg bekendtskab til det. Ja. Ej, men det vil være at vinde VM. Det tror jeg er det største, man kan opnå som fodboldspiller. Eller Champions League, ikke? Har du set den der serie Suits? Ja. Jeg skulle se lidt af den. Da jeg så den, så tænkte jeg, okay, advokat. Det er top. Det kan et eller andet. Jeg ved det ikke. Det må nok være sådan noget advokat eller sådan noget der. Du vil gå hele vejen med det? Ja, jeg ved ikke, om jeg vil komme igennem, men... Jo, det vil du nok. Jeg tror, det vil være advokat. Hvad med dig? Jamen, jeg ved ikke, jeg prøver at tænke lidt ud af boksen. Fordi at jeg har ikke rigtig kigget så meget ind i det siden. Det har været fodbold i rigtig lang tid, der har været drøm. Enig. Men jeg har i hvert fald en eller anden lyst til at på et tidspunkt at ligesom at se andre kulturer, ligesom se verden, rejse lidt rundt. Ja. Og også prøve at gøre en eller anden forskel nogle steder til nogen, der er lidt lave noget velgørende arbejde. Se hvordan det er. Ja. Prøv noget af det. Det synes jeg, det tror jeg vil være en god oplevelse. Ja, det tror jeg også. Få noget lidt andet end bare et arbejde, ikke? Præcis. Få nogle gode oplevelser med det og så videre. Det kunne være sygt. Ja. Det skal vi ikke. Det kommer du ikke til. Kom nu, kan du ikke lade det trick? Du prøver simpelthen at sende den afsted. Kom nu, et eller andet. Vi bliver nødt til at lave et eller andet trick. Der smider jeg, du fra Ghana-kortet. Ja, men jeg er halv fra Ghana. Det er så... Du er også halv fra Chile, bro. Ja, lidt salsa eller sådan noget. Ja, vi burde begge to kunne stå og danse salsa sammen. Det burde vi. Men kan du ikke et eller andet salsa eller sådan noget? Nej. Lidt salsa. Nej, jeg kan sgu ikke noget salsa. Jeg har ikke... Skal vi lige lave en rap battle eller noget? Nej, så troede vi. Jeg troede, du ville gøre det. Nej. Ja, det her, det var Get to Know med Lykke og AJ. Og tak fordi I så med. Og jeg håber, vi ses på et andet tidspunkt. Måske på stadion. Hvem ved? Gerne.